Jeg står med højst rangerende spillere fra Tølløse Private Realskole, Andreas Bredal. Hvor spiller du fodbold? Jeg spiller daglig i FC Nordsjælland, så ja, jeg er en elite fodboldspiller. Ja. Ja, og elite, hvad vil det sige her i dit plan? Jeg spiller i den højeste liga, man kan spille i. Den hedder ligaen i U17. Så ja, det gør jeg i FC Nordsjælland. Ja. Er der noget med DBU arbejde også? Ja, jeg er på det danske U16 landshold. Vi har lige været i Frankrig, så og der var så med. Så, ja. Ja. Hvad er din position på banen? Jeg er venstre kant. Venstre kant angriber. Ja. Tre forreste positioner. Jeg havde jeres første kamp, og der var du ikke med. Nej. Jeg fik noget at vide om Werder Bremen. Ja, jeg skulle til Werder Bremen med vores U19 hold for en venskabskamp mod Werder Bremen, så jeg kunne ikke deltage i kampen. Hvordan gik det? Vi vandt 4-0, ja. Så det var en fed oplevelse. Og det var altså nogen, der var et par år ældre end dig? Ja, ja. For 2-3 år ældre end mig. Ja. Hvad klasse går du i? Jeg går i 9. klasse. Yes. Ja. Men held og lykke med kampen. Jo, tak.